Hej og velkommen til en kort gennemgang af et informationsmøde, jeg lavede i formiddags for resten af firmaet heroppe i Hydrocon på Stærmosen. Det handler sådan set bare om efteruddannelse og kurser generelt. Vi kommer til at gå ind i en periode, hvor vi sætter lidt fokus på at sørge for, at folk kommer på efteruddannelser. Det har vi ikke haft gjort så meget ved de sidste par år, så vi skal have indhentet med sådan kompetencer og nye medarbejdere, som er startet, som har brug for at komme på nogle kurser for at lære de ting, som der basalt set er brug for, eller påkrævet i forhold til eksempelvis vores certificering i servicen. Der har været sådan lidt snak omkring lige præcis, hvad der var ret til, og hvad der sådan ligesom var reglerne omkring efteruddannelse. Og det irriterede mig lidt, så derfor så synes jeg, at vi lige skulle gå det igennem. Og de her slides, som jeg har lavet her, der er kun 4, så det tager ikke så lang tid. Men de her 4, de sætter fokus på 2 forskellige slags efteruddannelse. Den ene, det er beordret efteruddannelse. Beordret efteruddannelse handler om den uddannelse, som firmaet mener, at medarbejderen skal have, for at det ligesom kommer selve firmaet til gavn. Altså for at firmaet kan udfylde de arbejdsopgaver, som det skal, for at vi kan tjene penge fra dag til dag, men også for at medarbejderen udfylder det arbejde godt nok, som han eller hun er sat til i firmaet. Det er en efteruddannelse, som ledelsen mener, at den her medarbejder nu har brug for enten at udføre et bedre kvalitet arbejde, hvis ikke det er godt nok. Det ser vi ikke så tit, men det kunne være, at vi gerne vil hæve kvaliteten i noget arbejde, så kunne der være noget efteruddannelse det. Og der kunne også være noget med, at vi gerne ville have, at vi ikke havde så mange udgifter med for eksempel fejl. Eller så kunne det være noget med simpelthen bare blive hurtigere og mere effektiv. Det man skal huske på, det er, at det her det handler om de timelønnede, altså jer timelønnede, og ikke funktionærerne. Funktionærerne holder lidt uden for det her, de står ligesom selv for deres arbejder med lidt forskellige ansættelsesforhold i forhold til netop det her med uddannelser og ansættelsesforhold, så det er sådan lidt sideløbende, men det her det handler altså om forholdene for de timelønnede. Og det bringer mig ned til næste punkt. Jamen, når man hører det her, som der har været omtalt et par gange med, at man som timelønnet ifølge industriens overenskomst har ret til 14 dages efteruddannelse eller kursus om året, jamen, så er det altså ikke noget, der hører hjemme i denne her uddannelsesgruppe, som hedder den beordrede efteruddannelse. Det er kun den efteruddannelse, som virksomheden vælger, at medarbejderen skal på. Der er altså ikke nogen ret. Det kan være 0 dage om året, eller det kan være 100 dage. Det er kun det, der er til gavn for firmaet. Det her med retten til de 14 dages efteruddannelse kommer vi til på en af de senere slides. Det vender vi tilbage til. Men når det handler om beordret efteruddannelse, altså den efteruddannelse, som vi som ledelse eller som firma ønsker, at I skal på, jamen, så er der egentlig ikke nogen ret at komme og sige, jamen, vi har ret til så også mange dages efteruddannelse om året. Det er en og alene, hvad der kommer firmaet til gavn. Og er du som medarbejder der, hvor du skal være rent kvalifikationsmæssigt og uddannelsesmæssigt, så er der ikke nogen årsag til, at vi går og spilder vores tid, ikke sagt på den måde, men spilder vores tid sådan rent produktionsmæssigt, med andet end at udfylde det arbejde, vi skal i virksomheden. Det vil typisk være sådan, at nye medarbejdere har brug for noget mere efteruddannelse, eller rettere sagt uddannelse kurser, for at komme ind i de ting, der skal læres for at passe ind i firmaet og udfylde rollerne. Og så vil det sådan fade lidt ud efterhånden, så man kommer ind i tingene, og man har lært det meste. Og så vil der kun være noget sådan ligesom ajourføring af kurser. Det næste vi skal huske på, det er, at de her beordrede efteruddannelser, de efteruddannelser, som firmaet har brug for, jamen, det er ikke nogen social ting. Det er ikke noget, hvor vi sidder og kigger på hinanden og siger, jamen, vi skal alle sammen på kursus i år. Sådan virker det ikke. Det virker på den måde, at firmaet peger ud, ledelsen og virksomheden firmaet peger ud med de medarbejdere, hvor der er brug for efteruddannelse. Ikke flere end det. Så det kan altså være én medarbejder, eller det kan være alle medarbejdere. Så det er sådan lidt omkring det beordrede efteruddannelse. Der er et par forhold mere, som vi kommer til på næste slide. Den ser sådan her ud. Firmaet betaler medarbejdernes løn, som ved normalt arbejde. Det vil sige, når man er på beordret efteruddannelse, jamen, så er der normal løn. Det er dog uden tillæg, det vil sige, det er grundlønnen,
Så det vil sige alt sådan noget som for eksempel for montører, jamen udetillæg, der er det altså ikke, det er altså ikke med i den grundløn. Det er grundlønnen, grundsatsen, som der bliver betalt ved kurserne, og det er sådan forholdene er ifølge industriens overenskomst. Det gør vi ikke så meget mere ved, andet end at det er sådan det er. Til gengæld så kan man jo sige, jamen så lærer man noget, og man har måske ikke lige så sådan fysisk hård arbejdsdag, så det plejer de fleste godt at kunne leve med. Det næste, der er værd at bide mærke i, det er, at man som medarbejder ikke kan søge tilskud i Industriens Kompetenceudviklingsfond. Industriens Kompetenceudviklingsfond er en offentlig fond, som vi som medarbejdere, fordi vi er medlem af Dansk Industri, så betaler vi til den her kompetenceudviklingsfond. Det er en fond, som man kan søge penge i, hvis man gerne vil have noget efteruddannelse. Det kommer vi tilbage til ved den anden type efteruddannelse, men med den beordrede efteruddannelse, hvor firmaet betaler jeres løn, når I er på kursus eller på efteruddannelse, jamen der kan I altså ikke søge noget tilskud i Industriens Kompetenceudviklingsfond. Det vil heller ikke give nogen mening, fordi I får allerede løn. Så vil man ligesom sidde og skulle sige, så skulle man have dobbelt løn, og det giver ikke nogen mening. Fra firmaets side, så kan vi søge om løntilskud og refusion, på samme måde som man eksempelvis gør, når I er syge, så kan vi på anden dagen søge om refusion i sådan en forsikring, vi har tegnet, som ikke er gratis, den betaler man nogle penge for at made i, men vi kan altså søge om tilskud, når I er på efteruddannelse, og så kan vi få noget, der ligner op til det er ikke altid, vi kan det, men når vi kan få tilskud, kan vi få op til halvdelen af jeres løn betalt i tilskud. Så det er altså en dyr fornøjelse at sende jer på efteruddannelse, derfor skal vi også have noget effektivt ud af det, når det er det her, der handler om beordret efteruddannelse. Vi skal have noget effektivt ud på bundlinjen af det, fordi det er tungt at bruge tiden på det, så det skal ligesom give et output, og derfor er vi også nødt til at vælge de kurser og efteruddannelser, som vi får noget effektivt ud af. En sidste ting omkring beordret efteruddannelse, det er, at medarbejderen transporterer sig selv til uddannelsesstedet, helt som normalt. Vi har tidligere haft det sådan, at vi har ladet montørerne tage montørbilen hen til uddannelsesstedet, men der er noget skattemæssigt i det, som ikke er særlig hensigtsmæssigt, så det går vi væk fra. Når I er på uddannelse, så skal I selv transportere jer hen til uddannelsesstedet. Det svarer til, at I ville skulle transportere jer selv på arbejde. Selvfølgelig er det lidt mere omstændigt for jer montører, fordi I normalt tager montørbilen hjemmefra, men sådan er det med de dage, hvor vi skal på efteruddannelse, og der kan altså være, vi prøver selvfølgelig at finde det uddannelsessted, som er i nærheden, men der kan jo være eksempelvis op til en times transport. Er vi ude og snakke om noget med 4 eller 5 timers kørsel, altså et kursus, der ligger i Jylland, og vi ikke kan finde noget nærmere, jamen, så må vi finde nogle specifikke aftaler omkring det, og tage det helt konkret. Men regn som udgangspunkt med, I selv, når I skal på kursus, så skal I selv transportere jer hen til uddannelsesstedet. Det er sådan set det, der er at sige omkring det beordrede efteruddannelse. Et par noter omkring det er, at I skal huske på, at I har selv ansvaret for at opretholde jeres egne kompetencer. Vi har ansat jer med nogle kompetencer, og så supplerer vi op, så I kan udfylde jeres arbejde, men I har altså også selv et ansvar for at sørge for, at jeres grundkompetencer og I hele tiden er holdt ajour med nyeste teknologi inden for det, I nu arbejder med. Så sørg for hele tiden at være med, og sørg for at have fingeren på pulsen med, hvad der rører sig i branchen, så I ikke halter bagefter med sådan almindelig generel viden. Den næste note at sige til omkring efteruddannelse, det er, at vi som virksomhed jo ikke har nogen interesse i, at I ikke er velkvalificeret, både til det arbejde, som I skal udføre, men også generelt. Vi vil gerne have nogle medarbejdere, som så kan supplere og give nogle input tilbage til det arbejde, vi laver, i form af sådan generelt god knowledge og know-how omkring vores arbejdsområder, og måske også en gang imellem komme tilbage med nogle ting, som vi ikke selv lige havde fundet på fra virksomhedens side, og så vi finder nogle nye veje, mere effektive og bedre måder, måske endda også bedre kvalitet at lave vores teknologiske løsninger eller vores produkter på. Så det er sådan et par noter omkring det, når man ligesom snakker om beordret efteruddannelse. Det bringer os hen til den sidste slide, som omhandler den selvvalgte efteruddannelse. Det er en helt anden form for uddannelse. Det er en uddannelse, som kommer jer som medarbejdere til gavn. Det gør den beordrede efteruddannelse også. Men den selvvalgte efteruddannelse er sådan set en, hvor I selv kan yde ønske om at vælge, hvad uddannelse I gerne vil på.
Det er ikke nødvendigvis en, som nødvendigvis passer ind i virksomhedens gavn, eller hvad skal man sige, virke, men det er noget efteruddannelse, som I kan have et ønske om at komme på. Og når vi snakker om det her, som de her gode fagforeninger har rigtig travlt med at fortælle jer, at I har en ret til at kræve jeres 2 ugers efteruddannelse om året, jamen så er det den her ret, de snakker om. Men I skal bare lige huske på, det som de ikke er så gode til at fortælle jer om, det er, at der er ikke nogen løn under den her frie ret, I har til 2 ugers efteruddannelse om året. Det vil sige, at den kan altså betragtes som, at I har ret til at få 2 ugers fri om året. Det er fagforeningen ikke særlig gode til at informere jer om. De er bare gode til at informere om, at I skal holde på jeres ret til at få den her efteruddannelse, 2 ugers efteruddannelse om året. Men de er ikke så gode til at fortælle jer, hvordan det i sådan fulde drag hænger sammen, og det er det, jeg prøver at gøre her. Men fred være med det. I har altså ret til at komme til mig, eller os som virksomhed, og sige, at I gerne vil have 2 ugers fri om året til efteruddannelse. Det kan være alt, hvad I har lyst til at efteruddanne jer i, og I kan inden for 3 år, altså når jeg har været ansat i 9 måneder, så kan I spare op over de næste 3 år. Der kan I spare op til 6 ugers efteruddannelse på 3. året til at holde det på en gang. Men der er altså nogle betingelser omkring det her. Det ene, det er, at det skal holdes så det tager hensyn til virksomhedens øvrige produktion. Det vil sige, at I kan ikke bare komme 2 dage før og sige, nu vil vi gerne holde 6 ugers fri. Det skal planlægges sådan, så det tager mindst muligt hensyn til produktionsplanlægningen. Og hvis ikke det gør det, så har vi lidt svært ved at tage hensyn til det i produktionen, og så er det ikke særlig hensigtsmæssigt på sigt at lave den slags. Men hvis I har lyst til de her 2 ugers fri, så giv udtryk for det god tid i forvejen. Og så handler det altså om, at I har en ret, ligesom I har en ret til at holde ferie, så har I en ret til at holde de her 2 ugers fri om året, uden løn, men hvor I kan tage på den uddannelse, I har lyst til. Uddannelsen i sig selv er selvfølgelig heller ikke noget, som virksomheden betaler for. Det som I så kan gøre, når I nu ikke får nogen løn udbetalt i den her periode, det er, at I kan søge om tilskud i netop den her Industriens Kompetenceudviklingsfond. Og det foregår på 2 måder. Det foregår på den ene måde, at hvis I gerne vil på et dykkerkursus i Rødehavet, jamen så kan jeg næsten godt garantere, at så er der ikke noget tilskud at hente i Industriens Kompetenceudviklingsfond. Men hvis I vil på et spontaningskursus, som ikke nødvendigvis lige er noget, som vi gerne vil betale for i virksomheden, fordi det ikke kommer virksomheden til gavn, men måske er brancherelateret inden for industrien alligevel, jamen så kan det godt være, at Industriens Udviklingsfond eller Industriens Kompetencefond gerne vil give tilskud til det alligevel, fordi det er brancherelateret. Og så kan I altså få kompensation for jeres løn, som I så ikke får hos os, når I holder de 2 ugers fri. Så det var sådan lidt omkring efteruddannelser, og vi arbejder i virkeligheden ikke ret meget med de selvvalgte efteruddannelser, andet end at hvis det er noget, I giver udtryk for selv, at I gerne vil, ellers så arbejder vi mest med en beordret efteruddannelse, og der skal vi altså være opmærksom på, at der ikke er nogen ret til at få 2 ugers efteruddannelse om året, men det er noget, som vi som firma går ind og vurderer og siger fra år til år, jamen har I brug for noget, og hvis I har brug for noget, hvor meget har I så brug for? Så er der selvfølgelig detaljerne, som er i den her præsentation, og jeg lægger den også inde på Skalbakken, og ellers så er den også til at få udprintet heroppe på Stærmosen, hvis I har lyst til det. Ring til mig, eller skriv til mig, hvis I har nogle spørgsmål til det, og ellers så regner med, at I har nogenlunde styr på det. Det var det. Tak skal I have.